Selvom alle kvinder er forskellige, så har vi alle sammen brug for den helt rigtige løbesko. Grundet kvinders fysik, så bevæger vi os på en anden måde under løb, og vi har derved brug for en anden type støtte end mænd. Puma Run XX Nitro er produktet af Pumas egen forskning, foretaget udelukkende på kvinder, og den viser, at ekstra stabilitet og støtte omkring svanken og hælen er vigtigt for kvinder, der løber længere distancer. Denne sko fås derfor kun i en udgave til kvinder. Dette er en klassisk mængdetrænersko, der med nitroskummet i mellemsålen giver et blødt og bouncy afsæt, samtidig med at din fods bevægelser guides af den ekstra støtte i svang og hælkamp. Ha' en god løbetur, piger.